Klokken er nu plus minus 1:30. PT er vi alle sammen vågne. Jeg har gået 12,8 km. Woohoo! Kan jeg fryse? Ja, jeg fryser helt. Vi har fundet pant. Så er der frokost. Det er fordi, jeg selv har været hjemløs. Den ene bror fortalte om, at døden var mere værdig end det liv, han levede. Vi har valgt at prøve at være hjemløse i 24 timer. Det har vi gjort, fordi vi ikke aner, hvordan det er at være hjemløs. Og vi har ingen idé om, hvordan det føles, eller hvilke tanker man har som hjemløs. Og hjemløse er for os personer, som vi ikke kan, altså, vi ikke kan sætte os ind i, og vi ikke kan forestille os, hvordan har det. Det er nogen, vi måske undgår, og som måske er tabuemner at snakke om i den hverdag, vi har. Så derfor har vi valgt at sætte os selv i deres sted og prøve at se, hvad der vil ske, hvis vi i 24 timer var hjemløse i Odense. Og også prøve at snakke med nogle af dem, og prøve at se, om vi kunne forstå, hvordan det her liv er at leve.